Nå, hey! Ja, nu skal I til at se en dokumentar, som I kender mig selvfølgelig fra Spark den op og Lukas og Sej. Men nu skal I altså til at se en dokumentarfilm, der handler om Jehovas vidner og homoseksualitet. Og dette er en sand historie. Hej, far. Det er fordi... Jeg har tænkt på noget lang tid, og jeg kan ikke holde det inde længere. Jeg er homoseksuel. Hvad er du? Du ved godt, Jehova ikke tillader det, ikke? Skarnsukke! Ja. Det er sådan, jeg er. I må acceptere. Jeg troede, I ville forstå. Jeg har faktisk en kæreste. Nej, hvad er du? Og en dag kom kæresten Lorenz. Og det var ikke noget, forældrene kunne lide. Nu skal Lorenz altså møde Frances forældre. Og ja, lad os nu se, hvordan det går. Er du spændt på at møde Frances forældre? Ja, jeg er rigtig spændt. Jeg har hørt, han er jo indremissionsk, eller hans forældre er jo Jehovas vidner. Så det bliver spændende at se, hvordan de reagerer på, at han er homoseksuel. Så du har skænkt tanken, at de måske ikke vil acceptere dig? Det har jeg skænkt, ja. Men jeg ved, at Frans har været hjemme og fortælle til sine forældre for et par dage siden, så jeg håber, det går. Men jeg skal lige plukke nogle blomster til dem, det gør man altid. Det lyder som en god idé. Ja. Ja, det er jo nogle flotte krokus, vi ser her. Så dem tror jeg, hans forældre bliver rigtig glade for. Jeg plukker lige et par stykker. Nej, ser man det? En bold. Det er de helt sikkert glade for. Jeg skulle hellere besøge dem nu. Så vi 3 blomster. En til Frans, en til hans mor, og en til hans far. Frans får den lange, hvis du forstår sådan en lille. Nu kommer Frances kæreste jo på besøg. Hvad har I at sige til det? Han er ikke velkommen her. Han er på ingen måde velkommen. Nej. Vi kan ikke lide homoseksuelle. Altså, Jehova tillader ikke den slags kæreste. Ja, det bliver så spændende. Nu skal jeg finde deres hus. Jeg er sådan et godt menneske, så jeg gav bolden væk til en lille hund på vejen. Så jeg har kun de 3 fine blomster. Den har symboliseret faren, for han har jo sådan en knækket ryggrad, har jeg hørt. Nå, nej, det var sgu den lange. Nå, søren. Han har jo også et lille knæk på den, ham der Frans. Lad os se, det er vist her. Ja, det var det hårdt, jeg bankede der. Nu er det. Hej. Hej. Jeg hedder Lorenz. Hej, Lorenz. Er du Frans' mor? Ja. Hej. Jeg har et par blomster til jer. Værsgo. Er du en af Frans' venner? Nej, jeg er... Det kan man godt sige. Jeg er Frans' kæreste. Hvad er du? Jeg er Frans' kæreste. Jeg troede, han havde Fy fortalt for om... helvede der også! Hvad? Frans! Nå, det var sgu ikke så godt. Ja, nu sidder jeg så hjemme ved Frans' familie. Jeg har egentlig et meget enkelt spørgsmål til jer. Er der ingen måde, at I ikke accepterer, at Lorenz og Frans kommer sammen? Jo, der er én måde. Og hvad er det? Han skal blive Jehova. Og så skal han tjene en masse penge. Okay. Tror du, han kan klare det? Nej. Ikke som homo. Okay. Har du noget at sige? Ja. Der er nu kommet et kæmpe genbrud i Frances og Lorenz' sag. Det kommer jeg til at høre om nu. Ej, skat. Jeg er simpelthen så trist over, at vi ikke kan få lov til at være kærester. Du skal ikke være ked af det, skat. Fordi der er håb. Mit far, han sagde, at hvis du blev Jehovas vidne ligesom os, så kunne vi være sammen. Hvor kan jeg blive Jehova henne? Vi tager ham. Vi tager ham. Ja. Er det i Danmark? Ja, Så... det ligger til Villand. Lorenz. Frans.
Jeg er Lorenz. Jeg må afsted nu. Jeg er helt forvirret over det her. Ej, Det er et kæmpe du break må ikke for os. forlade mig, skat. Jeg forlader dig ikke. Jeg lover, jeg kommer tilbage. Gør du det? Ja, når jeg er blevet en rigtig Jehova. Og har lært, at Jehova er en stor mand i verden. Farvel. Farvel, Jeg skat. skal finde min rejsepind. Hvad er der galt, Lorenz? Det er fordi, at nu skal jeg jo ud og blive en Jehovas vidne. Men jeg ved ikke, hvor hen tarm ligger. Jeg skal finde tarm. Men jeg har hørt, der skulle være lang tid tarm. Så jeg har taget min bedste røde løbesko med. Det lyder som en god idé. Ja. Nu vil jeg gå. Nu vil jeg vil finde tarm. Jeg går nu. Kæft, en idiot. Det er i den anden retning. Der er du jo. Frans og Lorenz har ikke set hinanden i næsten over 2 år nu. Og nu vender Lorenz tilbage for at møde Frans. Nu. Hvad Lorenz ikke ved, er, at imens Lorenz har været væk, har Frans fået en alvorlig depression, hvilket har medført heroinmisbrug. Og det kommer til at blive et problem. Hold op, jeg filmer. Lorenz, det der skal ske nu, det er, at du skal møde din elskede Frans. Men Før han elskede jer. ja, før han elskede. Der er jo sket nogle ting, der vi kommer til at se og høre nu. Så rigtigt. skal vi ikke bare gå direkte til det? Og Ja, jeg er jo ikke længere homoseksuel, da jeg har fundet Jehova. Virkelig har fundet ud af, at det er forkert. og det bliver spændende at se, hvordan Frans tager det. Ja. Men har jo trods alt ventet i 2 år. Det har været lang tid. Tarm var langt væk, men jeg fandt det. Jeg har ret i. Lad os gå ind. Jeg har fundet det rehab, hvor Frans han skulle befinde sig, så nu er jeg begyndt at finde ham. Det ser ret skummelt ud, det her. Frans! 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 Nej, jeg tror, han er død. Shit. Frans! Og nu skal vi ud og besøge kæresten Lorenz. Det skal vi ikke. Det er noget lort. Skal jeg finde huset? De bor i nummer 47. Og jeg har taget min røvpullehandske med, så jeg giver en 2 fingre.